Hej og velkommen til. Jeg hedder Anders, og jeg har Jysk Gas og Teknik. Jeg vil nu her vise jer vores mindste Mobimic 180K, som er Merkles mindste bærbare, fuldt synergiske svejsemaskine. Mobimic 180K har jeg monteret med en T-Dax-slange. Det vil sige, at vi har den fuldt synergiske effekt ved at skrue op og ned på slangen her med den store knap. Og vi kan se, hvordan det stiger her. Maskinen er en 180 amperes CO2-maskine med 220 volt. Hvis vi åbner ind til siden her, i det meget kraftfulde metalkabinet, plads til 5 kg ruller og simpelt at skifte med hjul med 2 spor i hver. Maskinen har endvidere den fordel, at man lige kan skrue af her. Så har du mulighed for at plus og minus til at køre ren elektrode. Så synes jeg, at vi skal have en 5 kg rulle i. Vi tager en 0,8. Vi lukker for maskinrummet, og så lad os se, hvordan den svejser. Og her er vi i gang med lidt 2x1,5 mm plade, som vi svejser mod hinanden. Meget fine egenskaber. Minimal med sprøjt. Og fint smeltebad.